Han siger, og opretholdt as-salah og betal az-zakah og adlyd sendebudet, for at der må blive vist jer barmhjertighed. Sadaqallahu al-azim. Kære brødre og søstre, i denne ayah, så er der fokus på to principper i islam. For at forstå vigtigheden af, hvor vigtigt et princip dette princip i islam er, så skal vi egentlig blot huske på, at det vi læser her bliver nævnt mindst 30 steder i Koranen. Så det er noget, der ofte forekommer, at Allah subhanahu wa ta'ala påpeger vigtigheden af at opretholde as-salah, be vores bønner 5 gange dagligt, og betale az-zakat, og betale den her pligtige almisse, som er en før sin syvende del, det vil sige det, der svarer til 2,5% af vores formue en gang om året. Allah subhanahu wa ta'ala vælger med denne understregning at vise os, at zakat ikke blot er en betaling til fattige mennesker, som man normalt kan gøre, også i andre religiøse traditioner. Almisse er ikke noget, man først ser i islam, man kender til det i andre religiøse traditioner også. Men han gør det, at han nævner det på lige fod med det, vi kender som en meget vigtig princip i islam, nemlig as-salah. Han nævner de to ting i par. Vi ved fra profeten alaihi salatu wassalams beretninger, at Allahs sendebud, han nævner, at der er 5 søjler i islam. 5 vigtige praksiser af shahada, altså af vidnesbyrden om Allahs enhed og profetens alaihi salatu wassalams risala, at han er Allahs sendebud. Første søjle. Anden søjle er as-salah. Tredje søjle er az-zakah. Fjerde søjle er as-sawm, Ramadan, fasten i Ramadan måneden. Og 5. søjle er pilgrimsrejsen. Men i disse ayat, som Allah subhanahu wa ta'ala gentagne gange slår fast, som vi ser her, er det kun 2 af disse søjler, der bliver nævnt. Det, der bliver nævnt, er as-salah, bønnen, 5 gange om dagen. Og det andet, der bliver nævnt, det er az-zakah, at betale almisen. Så det er ikke muligt at misforstå det her. Det er ikke tilfældigt, at Allah subhanahu wa ta'ala udvælger disse 2 søjler og præsenterer dem for os på en bestemt måde, således at vi kan forstå, at der er en skærpet omstændighed omkring bøn og zakah. Det, der er særligt ved disse 2 søjler, hvis man skal prøve at forstå den hikma, den visdom, der er i, at Allah subhanahu wa ta'ala udvælger disse 2 søjler, det er, at den ene søjle, den her, der handler om at bede 5 gange om dagen, den hjælper os med at vedligeholde vores forhold til skaberen, til Allah subhanahu wa ta'ala på en helt personlig plan. Den anden søjle, der bliver nævnt, er zakah. Den hjælper os med at vedligeholde vores forpligtelse og ansvar over for vores medmennesker. Al-makhluq. Det ene er vores ansvar over for al-khaliq, vores skaber. Og den anden søjle er en måde, hvor vi kan vedligeholde vores ansvar over for al-makhluq, som Allah har skabt. Så vi kan ikke kun fokusere på mit ansvar over for, hvordan mit forhold til Allah skal være, uden også at tænke med i hele det her, hvad er mit ansvar over for mine medmennesker. Islam er ikke en klosterreligion. Vi kan ikke begrave, vi kan ikke isolere os selv fra det samfund, vi lever i, eller den verden, vi befinder os i. Og kun fokusere på det forhold, jeg har til Allah, og jeg skal have til Allah, uden også at være bekymret for, og have føle et ansvar for Allahs skabninger, og den situation, de er i. Så zakah er derfor en utrolig vigtig princip i islam. Og vi har også et princip om sadaqa, det kommer vi senere tilbage til i anden del af khutbaen. Men zakat-delen, der er der også en god ting at lige se på, hvad ordet betyder i sådan bogstavelig forstand, i sprogligt. Zakat har med tazkir at gøre, at rense noget at gøre. Så hvad er det, vi renser, når vi betaler zakat? Hvad handler zakat om? Hvad er det, vi egentlig renser? Det, vi renser, det er den formue, vi er i besiddelse af. Den mal, Allah subhanahu wa ta'ala giver os. Den rizq, han har forsynet os med. Så når vi er i besiddelse af en mængde rizq
forsyning, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet os. Det er med Allahs vilje, at vi har fået noget i vores besiddelse. Så har vi faktisk ikke mulighed for at betragte den ejendom, vi er i besiddelse af, som vores ejendom, som vores rette ejendom, før vi sørger for at adskille eller skille os af med en andel af den ejendom, som rent faktisk ikke tilhører os. Det tilhører dem, som Allah subhanahu wa ta'ala siger, vi skal hjælpe, som vi skal række hånden ud til. Det er ikke vores ejendom. Det er 2,5% af den formue, vi er i besiddelse af. Det er ikke vores ejendom. Vi skal skille os af med den. Det er kun de 97,5%, der tilhører os. Hvis vi ikke sørger for, at den andel bliver givet til dem, der har krav på den, andel, så er hele formuen beskidt. Det er ikke vores. Så bruger vi af en formue, som vi ikke har ret til at bruge af. Selvom det vi selv har tjent. I vores øjne er den helt rigtigt tjent. Vi har ikke begået noget haram. Det er ikke sorte penge. Det er helt hvide penge. Okay? På en måde, så skal det her hvidvaskes. Så det i Allahs øjne er, i Allahs åsyn, i Allahs betragtning, at de ligesom kan betragtes som midler, som vi kan bruge af, uden at Allah subhanahu wa ta'ala vil stille os til regnskab for den på dommedag. Så den her tazkir-princip, den her med, at vi renser, renhed i islam betyder ikke, at vi kun rengør os selv fysisk, inden vi møder vores herre til bøn, eller i rengør os selv i forhold til, at vi altid skal være rene i tilstand, inden vi møder Allah subhanahu wa ta'ala. Renhed har også at gøre med vores sjæl, vores ruh, altså vores nafs, skal også blive gjort ren for alle de forkerte, uheldige tendenser til bøjeligheder, som mennesket kan have. Men renhed har også med vores mal at gøre. Vores mal er ikke ren, før end vi betaler zakat til dem, der har krav til den. Må Allah subhanahu wa ta'ala hjælpe os med at altid at holde vores formuer og midler renset og gøre os blandt dem, der altid rækker hånden ud til de, der ikke har det så godt. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ilil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ærede brødre og søstre, Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koranen i Sura Al-Baqara, ayat 254. Ja, ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'atun wal kafirina humudh zalimun. Han siger i dette vers, O I som tror, giv ud af det, som vi har forsynet jer med, før ind den dag kommer, hvor der ikke vil være handel og ikke venskab og ikke forbøn, og Guds fornægterne, de er de uretfærdige. Han siger lidt senere i samme sura, i ayah 261. مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. I denne ayah siger Allah subhanahu wa ta'ala, de som giver deres ejendom ud for Allahs skyld, ligner et sædekorn, som sætter syv aks. I hvert aks er der 100 sædekorn, og Allah mangfoldiggør for hvem han vil. Og Allah er overmodet, gavmild og alvidende. Det vil sige, hvis vi ud fra denne ayah skal forstå, hvad det er, Allah subhanahu wa ta'ala siger, helt præcis, så siger han, at hvis vi betaler en krone for Allahs skyld, og kun for Allahs skyld, så svarer det til, at vi investerer en krone og får retur 700 gange. Og det er altså en enorm investering. Altså det er ikke noget, vi normalt ser i almindelige værtslige transaktioner. Det er ikke sådanne
udbytter, vi normalt handler med. Vi kan være glade for at få måske de dobbelt, fordoblet eller dobbelt meget, eller nogle få procenter i ekstra udbytte osv., men den her handel, den er altså, den er interessant. Det er ikke noget, vi kender til normalt. Det er ikke noget, vi har erfaring med til dagligt. Men det er den type, det er den type belønning, som Allah subhanahu wa ta'ala opererer med i forhold til vores handlinger. Når vi gør noget for hans skyld, så er han så gavmild, at han vil give mere end det, vi egentlig har mulighed for at forestille os. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surah Al-Munafiqun, ayah 10-11. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. I denne ayah siger Allah subhanahu wa ta'ala, det to ayat i surah Al-Munafiqun, siger han, og giv ud af det, vi har forsynet jer med, før end døden kommer til en af jer. Så han siger, min herre, hvorfor giver du mig ikke udsættelse til en nær tid, så vil jeg give almiser og være blandt de retfærdige. Men Allah vil aldrig give nogen udsættelse, når hans tid er kommet, og Allah er velvidende om det, I gør. I denne ayah, så påpeges det, at den tid, Allah subhanahu wa ta'ala har givet os, er begrænset. Og den tid, vi har mulighed for at gøre en forskel for os selv, for den belønning eller straf, der venter os på dommedag, det er den korte tid, han har givet os i vores liv. Og i den tid, vi har, den begrænsede tid, vi har, har vi mulighed ikke kun for at gøre en forskel for os selv, men for at gøre en forskel for de mennesker, vi lever blandt. De mennesker, vi ved, har det dårligt. De mennesker, vi ved, fryser i Syrien lige nu i kulden. Og alle mulige andre steder, ikke kun i Syrien. De mennesker, de har krav på, de har en forventning om, at der er mennesker andre steder i verden, som har iman på Allah, og som på grund af den iman, de har på Allah, subhanahu wa ta'ala, og den almindelige menneskelige solidaritet med mennesker, som ikke har det så godt, der vil række hånden ud og hjælpe dem og støtte dem osv. Og Allah subhanahu wa ta'ala siger, at den sidste fortrydelse ikke har nogen som helst værdi eller betydning. Det vil sige, at hvis vi ikke gør de ting, som vi inshallah tænker hele tiden på, inshallah, jeg vil gøre det, inshallah, jeg vil, at man udskyder sine gode følelser og sine tanker om, at man ønsker at gøre noget godt for nogle mennesker, og udskyder det, og til sidst så dør man, men når ikke at udføre den. Og så på den dag, hvor man så dør, så siger til Allah, vil du ikke give mig en udsættelse, så jeg kan nå at betale de her almisser? Så siger Allah subhanahu wa ta'ala, det er for sent. Det skulle du have gjort, mens du levede. Så vi har alle os, der befinder os i dit lokale og alle andre steder, vi er i live nu, vi har mulighed. Hvis der skal gøre noget rigtigt, så er det nu, det skal gøres. Det kan ikke udskydes til senere. Og hvis du har muligheden for det nu, kære bror og søster, så er det nu, det skal gøres. Betydningen af sadaqa, og det skal vi tale et par ord om nu. Hvad er sadaqa? Sadaqa kommer fra det supplement til zakat. Zakat for det første, det er en pligt. Det er ikke noget, vi gør frivilligt. Allah subhanahu wa ta'ala har foreskrevet det som en pligt for muslimer at betale almisse. Som sagt, hvis ikke vi betaler det, så er vi på den i forhold til den ejendom, vi besiddes af. Men med hensyn til sadaqa, så har Allah givet os mulighed for at sørge for at kompensere for vores forkerte handlinger. For der er ingen af os, som er fejlfrie. Ingen af os er ma'asumin. Ingen af os har mulighed for at være perfekte. Det at være menneske indebærer, at vi begår fejl. Vi har en tilbøjelighed til at begå fejl. Så for at kompensere for dem, for at kunne kompensere for vores fejl, for at de på i dommedagen, i den vægt, der vil være al-mizan, den vægt, der vil veje vores forkerte handlinger i forhold til vores gode handlinger, vores gode gerninger. Hvis vi ønsker, at vores gode handlinger skal veje tungt, så er sadaqa en rigtig god måde at få det ønske opfyldt på. Det er at give af det, som Allah har givet os. Og det at give af det, Allah har givet os, indebærer ikke kun, at man giver penge. Hvis man ikke har penge, så kan man give andet. Har vi godt helbred, og vi ser en person, som har svært ved at gå over gaden, eller bære sine ting,
eller har brug for en anden form for assistance, og vi har mulighed for rent faktisk at hjælpe den person med at gøre de her ting, så er det også en sadaqa. Hvis vi sviler over for et menneske, som måske ikke ser så godt ud, eller som ikke ser ud til at have det godt, eller bare smiler altid over for de mennesker, vi møder, og på den måde rent faktisk, uden at vi rent faktisk altid er klar over det, gør en forskel i forhold til dem, fordi de måske bringer en eller anden form for positivitet i deres tilværelse, så det bliver lidt, det får det lidt bedre at se og smile og tænke, at der er nogen, der viser sympati over for mig, så har vi faktisk givet noget til den person. Vi har givet sadaqa. Hvad betyder sadaqa? Det kommer fra udtrykket at være tro mod. At være tro mod at læne sig op af sandheden. Og være tro mod nogen. Hvem er det, vi er tro mod, når vi betaler sadaqa? Eller giver sadaqa? Fordi det, der er interessant, der, også i forhold til zakat, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, han siger ikke betal, han siger giv. Så man kan give sadaqa også. Man kan give den på forskellige måder. Så hvis man ikke er i besiddelse af økonomiske midler, så kan man give på andre måder. Men så hvem er det, man egentlig er tro mod? Det, at man siger, at man er muslim, man er underkastet sig Allah subhanahu wa ta'ala, er noget, vi siger med munden. Og det kan godt være, at vi med vores handling viser overfor Allah subhanahu wa ta'ala, når vi beder 5 gange om dagen, at vi er troende. Vi viser vores underdanighed, at vi underkaster os Allah subhanahu wa ta'ala, vi hengiver os til Allah subhanahu wa ta'ala. Men når vi så betaler helt konkret fra vores ejendom, mere end det, som Allah subhanahu wa ta'ala har påkrævet os, mere end de 2,5%, som er en pligt for os, når vi gør det, så viser vi i handling også, at det ikke kun er noget, vi har i munden, men vi viser det med handling, og det er noget, vi viser er alvorligt. Så på den måde viser vi med sadaqa, at vi er siddiqin, at vi er siddiqun, at vi er tro mod Allah subhanahu wa ta'ala. At vores tro er stærk, og det er det vi egentlig viser med den handling. Så Allah subhanahu wa ta'ala har givet os den mulighed, og profeten alaihi salatu wasalam har anvist os, på hvilken måde man kan vise det, at man er tro mod Allah subhanahu wa ta'ala i praksis. Og han har givet de her konkrete eksempler, hvor sadaqa ikke kun kan begrænses til økonomiske transaktioner, at man betaler til fattige mennesker, men at det også er efter situationen. Hvis man ikke har mulighed for at give ekstra af sin ejendom, af det man har, så har man andre ting, som Allah har givet os, helbred og mulighed for at gøre en forskel for andre på andre måder. Der er også et koncept, der hedder sadaqa al-jariyah. Al-jariyah, altså en sadaqa, som er en permanent sadaqa, en sadaqa, som konstant bliver ved med at tjene mennesker. Og det koncept gør, at der er mange, gennem islams historie har vi også set det, der vælger at enten bygge en moské, som sørger for, at det ikke kun i vedkommendes levetid, at man har gjort en forskel for nogen, men også efter man dør, så fortsætter den indsats, man har ydet, det man har betalt, det kan hjælpe til med, at andre kan gavne af det her i flere generationer. Der er derfor flere, der vælger enten at bygge moskéer, eller bygge hospitaler, eller bygge en fontæne, hvor der hele tiden kommer vand ud. Det er sådan noget, vi ser i den muslimske verden stadigvæk, at der efter flere århundreder er der fontæner, der stadig er i brug, som folk kan drikke fra og på den måde få gavn af. Så hele konceptet omkring sadaqa er til for, at vi gør en forskel over for vores omgivelser. Og at det her tankegang om, at alt skal handle om mig, det er islam så fjernt, så fjernt. Alt handler om at gøre en forskel for andre, og det er meget basalt og et meget elementært princip i islam. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger gang på gang i Koranen, når vi læser den fra start til slut. Vi møder den, og vi kan ikke undgå at se den, og det er ikke til at misforstå. Wa aqimu salata wa atu zakata. Atuz zakata er det princip, der handler om ting på jeres medmennesker. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os i stand til at give mere og mere af alt det, Allah giver os mere og mere af. Amin. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adab an-nar.
Allah, vi beder dig om at give de bedste af dine velsignelser til vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam og hans familie og ledsagere. Vi beder dig, Allah, om at give os styrke og tålmodighed, så vi ikke bukker under de prøvelser, vi bliver udsat for. Allah, vi beder dig om at hjælpe os med at huske dig i vores hverdag, og vi beder dig om at tilgive os vores fejl og mangler. Vi beder dig, Allah, om at du tilgiver os vores tåbeligheder og utilstrækkeligheder. Allah, vi beder dig om at give retledning både til ikke-muslimer og muslimer, der har misforstået islam. Allah, vis os den rette vej, som den er, og skænk os evnen til at følge den, og vis os falskhedens vej, som den er, og skænk os evnen til at undgå den. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. I Allahs navn, den nådige, den barmhjertige, sandelig Allah påbyder jer retfærdighed og godhed og til at give til ens nærmeste, og han forbyder jer skændige tanker, dårlige handlinger og overtrædelse. Han formaner jer for, at I må tænke jer om. Sadaqallahu al-azim wa aqimus salam.